God aften. Så er der pizza. Egur har de ringet her. Jeg er ved at se min video. Jeg er ude at gå her. Så. God tur. Yes. Det er sådan set det bedste kamera, jeg har så lige nu. Det er så det der pocket her. Så. Og det er hver gang jeg er ude, jeg skal lige stå og sige hej og velkommen til min video, og nu er jeg ude at gå eller sådan noget, så altid kommer altid nogen, når jeg er så træt og sådan noget, kommer altid nogen vadende. Jeg skal lige bruge 2-3 minutter og lige sige hej og sådan noget. Så inden jeg er færdig med det, så kommer der nogen vadende hen altid foran mig der. Eller en bil eller sådan noget. Så. Men sådan er det, når man lave video ude for dem. Nej, det bliver jo endnu værre, hvis jeg skal ind i en stor by som København. Der er altså ikke, man er ikke nogen fred nogen som helst steder. Der er mennesker alle steder. Så altså, det er sådan lidt anderledes pizza. Det er så sådan en med skinke og ost. Så det er næsten før, det også lige begynder at blive sort i kanten her. Så. Så nu skal jeg ikke have 2 minutter mere. Så har jeg lidt ekstra. Det er sådan noget skænke og ost, også fint nok. Jeg tror bunden, den der dejbund er også sådan en god en. Og lige fjerne alt der kan brænde, skal lige fjerne. Så må jeg jo lige gemme æsken, fordi så kunne jeg jo få den lige med på video. Det er jo så de der Dr. Oetker, der er nogen som ikke flere med de der salami. Jeg fik den sidste. Jeg tror, jeg kigger ikke alle sammen igennem. Min fryser er helt proppet, så jeg er nødt til at bare spise den. Så der TV-avisen om 20 minutter. Så det var så meget godt, jeg kom ud og lige fik optaget noget video. Det der flot sne og sådan noget. Det var også godt. Så. Men jeg kunne gå, og jeg kunne ikke gå lige der på vejen. Jeg kunne gå ned ved Mølleåen, er der sådan en sti langs. Man kan gå der, kan man gå og snakke. Kan også gå ned til Furesøen. Der er også en sti langs Furesøen, nærmest hele vejen til Farven. Kan ikke gå der. Man kan bare trække den, tage en madpakke med, og så smør man og klap sammen med det der toast med ost og skink. Klap, tage sådan 2-3 klap sammen med og noget, en flaske vand og en sodavand. Jeg købte nogle halve liter sodavand, jeg kan bare tage sådan en med i tasken, som er kold, jo. Tag en halv liter appelsinvand med i tasken, og få sådan nogle lavpris halv liters. Dem har jo Netto, der så bare sukker ind, det er også lige meget, når kun. Vi har også nogle gode ananas, tror jeg. Jeg skal også købe nogle af dem. Ej, så tager sådan en iskold sodavand i min taske der, så er den også kølig efter en halv times tid. Jo. Så jeg har sådan en køletask. Så jeg har sådan en køletask, jeg putter i min rygsæk. Så ligger vi her et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor jeg har lagt den. Jeg ligger måske under her, jeg ved ikke, hvor den er. Og så spiser pizza nu.
Så den skulle ikke gemme for langt væk, så det er faktisk en af bro. Jeg ved ikke, hvor jeg lagt den. Hvor ligger min køltask? Nej, den ligger måske inde i mit soveværelse. Jeg har lagt den derinde med min rygsæk. Ligger min rygsæk ligger her. Ligger noget der? Jo, det gør den. Den ligger her. Ja, det er sådan en køletask. Man kan pille hele indmaden ud i den. Hele det der indmad kan jeg pille ud og lægge ned i min rygsæk. Som det her. Den her kan lige være nede i min rygsæk. Så min rygsæk bliver en køletask. Lad os nu spise. Så jeg kan godt lige vise dem og lige spise mere af min pizza, men jeg kan godt lige lægge indmaden i. Det kunne man da i hvert fald en gang før, jeg havde alt det der. Og mange ting i. Man kan tage den ud her. Så har man de der køleelementer. Så jeg tror, jeg skal faktisk lægge ned min... det er pulseren på. Jeg har to af sådan her. Jeg skal også købe sådan nogle. Det er vist nogle af de gode. Cool, men jeg skal købe nogle flere sådan nogle. Man kan også få sådan nogle gode køleboks af det der Outwell-mærk. Altså sådan nogle i slags noget plastik, sådan nogle store nogle. Man kan også få nogle kæmpe nogle i det der Outwell-mærk, som nærmest kan holde øl koldt en hel dag, jo. Hvis man har sådan fire sådan nogle køleelementer. Og så en masse, jeg skal ikke pludselig ikke være øl, det kan også være sodavand eller sådan. Det kan også være sådan noget sommerspil, det kan også være noget hvidvin. Det kan også være sådan nogle 3 liters hvidvin. Noget rosévin. Der er jo sådan nogle regler med udskænkning af alkohol, så man kan ikke bare købe 100 øl. Man kan ikke købe 100 billige øl i Netto på 300 kroner plus pant, og så står delt mod inde på strøget og sådan noget. Der er nogle regler om udskænkning af alkohol, man skal have noget tilladelse til. Men man kan jo så tillade sig af Københavns Kommune, og man må dele øl ud på Rådhuspladsen. Eller et andet sted, den der Vestergade, hvor de unge går i byen. Kør rundt med 50 liter vin og give et glas vin til folk, til damerne, kvinderne. Hvidvin og rosévin. Man kan godt gå og dele sodavand ud af kaffe og sådan noget, og mad og sådan noget. Gratis, men ikke alkohol, tror jeg.
hvis man nu var ved en et værtshus eller en natklub eller sådan noget, må ikke stille sig op på Rådhuspladsen og dele drikkevarer ud en time eller to som reklame på ens natklub eller sådan noget. Men det er ellers man kunne det, og dele gratis øl ud mellem kl. 28, og så gik og gratis en tre billetter, så gratis fadøl til unge. Hvis man har en netklub, men det er ikke lovligt så. Ikke i Danmark i hvert fald. Jeg har selv drukket på en forkert måde mange år, så hvorfor måske ikke lige skulle dele alkohol ud lidt bedre, dele noget andet, sodavand. Man kan få sodavand på dåse for 5-6 kroner. Eller er der de der halv liter sodavand i Netto der, tror jeg, de koster under 5 kroner eller så. Det koster 5-6 kroner, og lige finde ud af, hvad de koster. Du kan godt have 100 og sådan noget.